pisseflot. Hold da op. Men tænk, hvis I var lige så gode til at invitere Michael fra IT med ud, som I er til at stå og juble over bowling. Altså, Michael, han er Michael, han er fucking kanon. Altså, Michael? Ja, Michael. Jeg har sgu da set ham sidde helt alene. Hvorfor inviterer jeg ham ikke med? Der kan jo kun være 6 på en bowlingbane. Og I er jo, hvad? 1, 2, 3, 4, 5. flere popcorn, så... 6. Shit, det havde jeg overhovedet ikke tænkt over. Det kan jeg godt se, men der kan kun være 6 på en bowlingbane. Lege en mere. Hvad? Altså... Føj. Jeg gider eddermame ikke at bowle, med mindre Michael er her. Så nu leger I en bane mere. Så ringer I til Michael. Og så bowler I.